feltet i årtier. Og heldigvis sidder han også i Gadejuristens bestyrelse i dag og tager sig af mange af mine frustrationer. Så det er meget taknemmelig for. Ordet er dit. Tak. Det er sandt, så familie er blevet. Men jeg vil alligevel godt sige tak til Gadejuristen for invitationen, og især tak for det, at de har savnet det her apparat på benene. Det er rigtig flot, og jeg glæder mig meget selv. Jeg skal sige noget om, hvordan kontrolsystemet påvirker den behandlingsindsats, vi tilbyder stofbrugerne. Men inden da, så laver jeg nogle overspringshandlinger. Skal det dreje ind? Låget virker ikke. Jo. Det kører bare omvendt. Ja. Inden jeg går så langt, så vil jeg lige vise nogle to figurer. Den første, den viser, hvordan udviklingen på narkotikaområdet er gået siden 1960. Og det er jo ikke nogen monsterfigur. Det er stort set gået værre og værre, trods alle de ressourcer, vi har puttet ind i det. Men sådan er det, og der er ikke noget tegn på at gå med det. Vi har fået et større og større problem, trods det, at vi har en stor pæt her. Den anden, som jeg lige godt vil vise, det var det der. Det blå, det er et nye publiceret tal fra det europæiske monitoreringscenter, som dels viser dødeligheden, det er de blå søjler, og det i de forskellige lande, og dels hyppigheden i intravenøs brug. Og som I kan se, så ligger Danmark sammen med de øvrige skandinaviske lande i et helt tunge ende. Vi har den højeste dødelighed. England indtager en mellemposition, og landene syd for os har en væsentligt lavere dødelighed, end vi har i Danmark. Der synes at være en sammenhæng med hyppigheden af brug af intravenøs brug, og så dødeligheden med Italien som en markant undtagelse. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Inden jeg går videre, så er det nok lige nødvendigt at sige noget om, hvad er kontrolpolitikkens formål egentlig er. Hvorfor har vi den? Kontrolpolitikkens formål er så bekendt at begrænse forbruget af rusmidler, ved at begrænse tilgængelighed, eller ved at gøre priserne positivt dyre, så der ikke er nogen, der har råd til at købe dem. Og kontrolpolitikken er jo ligesom skabt med de allerbedste intentioner for at sikre befolkningens helbredstilstand og velfærd. Sådan er det. Der er ingen grund til at tro, at det er onde mennesker, der har opfundet kontrolpolitikken. Hvis vi ser på den danske narkotikapolitik, så siger man jo traditionelt, at den bygger på de 4 søjler: forebyggelse, skadesreduktion, behandling og kontrol. Og det er alt sammen sat op som nogle tiltag. Og det, der så måske så også er karakteristisk, det er jo, at selvom jeg nu i udgangspunktet tegner de 4 søjler lige store, det er det, man plejer at gøre, så er de jo ikke lige store. Altså det er jo kontrolpolitikken, der sætter sig massivt på det her område og bruger 75% af de ressourcer, vi sammen bruger til narkotikaindsatsen. Det vil jeg gøre opmærksom på. Det andet, man kan sige, det er jo, at den danske narkotikapolitik, der er ikke noget samlet overordnet formål, og det betyder, at aktørerne inden for hver af de 4 søjler kan operere fuldstændig isoleret fra hinanden. Og det gør jo så, at man kan slippe afsted med en repressiv og uproduktiv kontrolpolitik, meningsløse oplysningskampagne, uden at tage stilling til, om de nu er skadesreducerende, om de ingen effekt har, eller om de direkte gør skade. Men sådan er situationen. Så det man kan sige kort om kontrolpolitik, det er jo i hvert fald, at den er omkostningstung. Der er ikke nogen holdepunkter på, at den har nogen som helst positiv effekt. Det er meget mærkeligt. Vi bruger mange penge på det, men kontrolpolitik er det, der hedder et evidensfrit område. Der er ikke forsket noget som helst til nogle virkninger, og politikerne har et utroligt håndskyld forhold til den. Og så endelig ved vi om kontrolpolitikken, at den har en lang række skadevirkninger. Det er der andre, der har været ude
til at læse det her, men de er jo velkendte af alle de her skadevirkninger, og de er ikke velkendte, de er også veldokumenterede. Noget, som måske er mindre velkendt, det er jo, at kontrolpolitikken kan bruges som politisk undertrykkelsesinstrument. Det skal heller ikke gøre så meget ud af det her. Vi kan selv læse den engelske tekst, men den er meget interessant, fordi det er fremkommet i et interview med John Ehrlichman. John Ehrlichman var en af Nixons nærmeste rådgiver, og han var også leder af det der Blikkenslagerbanden, som brød ind i Demokraternes hovedkontor i det såkaldte Watergate-kompleks. Det var han så spillet for, mens Nixon var fri, fordi han blev benådet efterfølgende. Men det, der er det interessante her, det er jo det, han siger om stofferne, altså at de kan bruge ved at demonisere stofferne og knytte dem til bestemte grupper, så kan kontrolpolitikken bruges som et politisk undertrykkelsesinstrument. I USA var det over for de sorte, og det var over for antikristbevægelsen, men andre eksempler kan findes. Så er der en tredje ting, som man jo heller ikke snakker så meget om, det er kontrolsystemets indflydelse på behandling. Altså hvordan påvirker kontrolsystemet vores måde at tænke behandling på. Og det der er sådan min overordnede pointe, det er jo, at kontrolpolitikken kan habilisere og invadere behandlingen. Det er jo foregået i januar og februar, men det betyder jo ikke andet end, at når jeg snakker om, at kontrolpolitikken kan habilisere, så er det jo fordi, den tager alle ressourcerne og ressourcerne fra de andre områder. Og når jeg siger, at den invaderer behandlingen, så er det fordi kontrolpolitikken i meget høj og i meget stor grad har indflydelse på den måde, vi tænker behandling på, netop på det her område. Jeg skal give nogle eksempler. Urinprøver, som man tager på stofbrugerne, kontrolleret eller ikke kontrolleret, har været meget brugt. Vi har stadigvæk brugt en ny del, som vi kan se på følgende. Og på et eller andet tidspunkt for nogle år siden, så gennemgik jeg sammen med nogle norske forskere hele litteraturen på det her område. Og så fandt jeg det, som I kan se her, at der var sådan set ikke nogen holdepunkter for, at brug af urinprøver fører til bedre behandling, det vil sige øget den personlige og sociale funktion hos brugerne. Der var ikke nogen som helst evidens for, at brug af urinprøver reducerede stofbrug. Det var derimod ret tydeligt, at brugerne havde det, og at det havde en negativ effekt på den terapeutiske alliance, og at det blev brugerne til at forlade behandlingssystemet i 20 år. Så derfor kan man sige, at det var meget klart, at det var svært at se, at der var nogle positive værdier ved urinprøverne, og der var mange skadevirkninger med urinprøverne. Og alligevel så bruger man dem. Og hvis man skal prøve at forklare det, så skyldes det jo formentlig en generelt negativ holdning, der er til stofbrugerne, i almindelighed og til substitutionsbehandling i særdeleshed. Vi kan tage et andet eksempel, heroinbehandling, hvor man jo meget kraftigt afviser enhver form for brug af terapidose, og derfor stavnsbindende eftergår i behandling. Man har også afvist brugen af rygeheroin herhjemme. Og når man havde sagt afviser disse initiativer, som kunne gøre behandlingen både mere udbredt og gøre behandlingen langt bedre, så er det jo simpelthen fordi kontrolsystemet er over og forhindrer dem. Det er et meget, meget, meget tydeligt eksempel. Det tredje eksempel, det har vi jo fra den nylige undersøgelse, som Rådet for Socialt Udsatte lavede, hvor de også spurgte brugerne om en lang række ting herunder om hvor hyppigt de oplever sanktioner i behandlingen. Der kan man se, at jeg har valgt nogle udvalgte ting frem. Altså man kan se, at hyppigheden af brug af karantæne, altså at man bliver smidt ud af behandlingen, den er faktisk ret høj. Der er også andre daglige afhandlinger, ikke? Uanset hvordan det fungerer, skal man afhandle på behandlingssystemet. Det er noget, som mange grupper også finder meget indgribende i deres liv. Som sagt er der stadigvæk en stor del, der får fortsat at udprøve. Og kan man sige, karantænerne er selvfølgelig det alvorligste. Altså det der bliver man jo direkte smidt ud af behandling. Men alle de andre sanktioner og kontrolforanstaltninger, man har i behandlingssystemet, gør jo,
at brugerne frivilligt vælger at forlade behandlingen. Og det er jo ikke godt, men altså, det er en helt ny spændende undersøgelse, publiceret i Addiction forrige måned, som viser noget om dødelighed i behandling og dødelighed uden for behandling. Som vi kan se, så er dødeligheden i behandling omkring 0,5% årligt. Det er som en hold nok i forvejen, ikke? Hvis vi går til dem, der ryger ud af behandlingen i forskellige grader, så tredobles dødelighed. Så det er en alvorlig ting, at de her forskellige sanktioner, det medfører en øget dødelighed, som kunne være undgås. Hvis vi nu skal forklare, hvordan det her hænger sammen, og hvorfor det finder sted, så hænger det lidt sammen med den tætte sammenhæng, der er med på den ene side kontrolpolitik, og på den anden side stigmatisering af brugerne. Vi bekæmper de ulovlige stoffer, og vi demoniserer dem, og derfor bruger vi alle mulige drakoniske midler for at få dem udryddet. Og det gør så, at den gruppe, der så alligevel bruger disse forbudte stoffer, de bliver jo svært stigmatiseret. Og omvendt er det sådan, lige med at vi har en stigmatiseret brugergruppe, den der udsættes for kontrollen, det at de er så stigmatiseret, at legitimerer forskellige kontrolforanstaltninger. Så der er en meget sådan undersøgende negativ sammenhæng med stigmatisering og kontrolpolitik, som også trænger ind i behandlingen og gør jo, at man i behandlingen af stofmisbrugere bruger nogle helt andre instrumenter, bruger sanktioner og kontrolsystemer, som vi ikke kunne drømme om, at skulle eksistere andre steder i systemet. Så mine anbefalinger her til sidst, det er jo, at brugernes retssikkerhed skal styrkes, måske især skal det styrkes i forhold til sanktioner, som medfører ændringer eller udelukkelse af udvisning. Det er vigtigt. Så bør vi på et eller andet tidspunkt gribe om nævnens råd og sige, kunne vi ikke sætte os ned og analysere og gennemtænke kontrolpolitikken, justere den der, hvor det er nødvendigt. Altså, der ligger en hel masse materiale, som vi får lige til at blive set, og det er, kan man sige, en politisk opdagelse søgt af dimension og grænsen til en skandale, at man ikke tager kontrolpolitikken op. Endelig bør behandlingssystemet selvfølgelig gribe i en egen barn og bør overveje at gøre op med sanktioner og kontrolelementer i behandling, og enhver form for stigmatisering skal bekæmpes. Og hvis man skal begynde et sted, kan man sige, så kunne man jo lytte til, hvad den kloge kone Roberto Bolanos roman 2666 siger, og det er så smukt. Så det er højt for jer, at selvom det var rigtigt, at der åbnede sig en bundel afgrund på enden på Møje, anbefalede man sin begyndelse 2 ting. Den første var ikke at snyde folk, den anden at behandle dem korrekt. Efter kunne man tale om resten. Og med det fromme ønske, så siger jeg tak for nu.